Jeg ville så gerne have, at filmen kunne føles som om, at det faktisk var rigtige mennesker, og vi fik lov til at få et indblik i deres liv. Stille liv handler om en ung mand, der står over for at skulle overtage slægtsgården. Han er i tvivl, om han skal favne sin skæbne eller søge noget andet, fordi han har svært ved at mærke sig selv. Og så er han begyndt at spekulere over, hvem han egentlig er. Det der med at vokse op et sted, som han ikke er forbundet til, og som han sådan nærmest hænger. Han hænger ikke fast i jorden, ligesom hans forældre gør, adoptivforældre i filmen, som jo er bundet til stedet på en helt anden måde. Og den forbindelse har Karl som adopteret ikke til det sted. Og det er jo også noget, jeg godt kan genkende. Det der med at føle sig sådan lidt ensom, fordi man er den eneste asiat i Miles omkreds. Altså, der var altså noget. Det er naboens kat. Stille liv er jo en fiktionsfilm, men jeg prøver at få noget dokumentarisk ind i filmen. Og det har jeg gjort via min hovedkarakter, som er en ikke-professionel skuespiller, men er en ung mand, der blev castet på gaden. Så jeg skriver et manuskript med replikker, men vi afsætter også noget tid hver dag til, at der kan opstå noget andet. Jeg ville så gerne have, at filmen kunne føles som om, at det faktisk var rigtige mennesker, og vi fik lov til at få et indblik i deres liv, end at det mere var sådan en konstruktion, sådan en boble, hvor at efter man har set filmen, så forlader man den, og så lever den ikke videre. Filmens visuelle stil er med til at fortælle om det her stille liv, der bliver levet på den her slægtsgård, hvor landskabet i sig selv er en karakter. Og derfor har jeg gerne vil bruge en mere observerende fortællestil, hvor vi lader billederne stå i lang tid. Fordi jeg så gerne vil transcendere den der fiktion, altså til at det virker som om, at alt skal føles sandt. Som om det er et leveliv, vi kigger på. Vi leger jo lidt med at bryde filmens stil med for eksempel de mere magiske elementer i filmen. De er med, fordi de jo også peger på, at hovedkarakteren kommer et andet sted fra. Der var det lidt af hvert. Se, det er den her sovs, jeg er så tosset med, Karl, der. Så der er noget andethed i filmen, der er til stede, som ikke kun fungerer på virkelighedsplanet. Det er jo en ting, fiktion kan. Det er jo, at man kan bruge nogle af de her greb, og man kan lave en drømmesekvens, eller man kan bruge en meteorit til at forklare hovedkarakterens oprindelseshistorie. Altså det der med at komme med en flyver og dumpe ned et vilkårligt sted i verden. Det er sådan en oplevelse, som mange adopterede har af, hvordan ens liv er startet. Det er jo ikke satans. Den måde, vi bruger musikken på i filmen, det er også med til at bryde lidt den stil, vi har etableret. Langt mellem stops, når du er herude. Lang vej til tops, når du er herude. Alle er så travlt med at tale, skriv det ned, hvis der er ord, der har gemt sig igen. Og det er jo også igen for at vise det der med, at der er noget i hovedkarakteren, der er sådan forskudt. Det er jo sådan en måde også at arbejde med filmsprog på, hvor man kan fortælle om nogle ting, som sker inde i hovedkarakterens krop og sind. Så kan du da til farvel til jul. Hvad siger studenterne derovre, hva'? Kloge hoveder. Hvad har I at sige? Ja, men jeg vil da gerne til Spanien og arbejde på en strandbar eller et eller andet. Spanien på en strandbar. Flot. Og hvad med dig? Karl? Karl! Hey!
Du behøver ikke ignorere mig. Jeg taler til dig. Hvad siger du? Danmark er jo så lille et land, og så det giver jo mulighed for at komme ud og rejse. Ud at rejse? Du kan rejse hjem til der, hvor du kommer fra, Karl. En af hovedscenerne i filmen, det er familiefesten. Det er det her med at sidde som adopteret og godt kunne lide sin familie, men også at overhøre sådan hverdagsracistiske kommentarer. Og ikke rigtig vide, hvordan man skal sådan forholde sig til det. At på en eller anden måde, så vil man ikke bryde den gode stemning ved at sige noget, men på den anden side, så er det også noget, der gør en ked af det. Jeg har også selv oplevet de der racistiske kommentarer fra mennesker, jeg mødte på gaden, som var dybt ubehagelige, men som jeg havde svært ved at dele med andre. Det kan virke så... altså folk tror nærmest ikke på det. Og fordi de ikke selv har oplevet det, så kan det godt sådan negligeres. Så man stopper simpelthen med at snakke om det. Eller det gjorde jeg i hvert fald, da jeg var barn og ung. Der kom nogle filmskabere ud fra filmskolerne, som vender sig mod deres fortid, men også kigger på det med et kritisk blik. Og ligesom siger, Gud, hvad er det, jeg kommer fra, og hvor jeg er på vej hen? Og hvor det måske tidligere har været fra en middelklasse, der har været centreret omkring storbyerne, så har det inden for de sidste måske 20-15 år været muligt at komme fra en provinsby et eller andet sted i Danmark, fordi at man har hørt om dansk film. Og jeg kan huske, at jeg så Lars von Triers film jo, da jeg var barn og ung, og tænkte sådan, Gud, det vil jeg også gerne, det der.